på de normale grundformer. Og her har vi indgangen, hvor det gule det rigtig skal være blåt. Og vi har et springvand, der går på regnvand her, hvor regnvandet kommer herovenfra. Og som I kan se herinde er der reception, og her der går der rør videre herover til, som er en biograf, hvor man kan se forhistoriske film. Så går der et rør videre, når man har set filmen, over til en firkantet kuppel, som I kan se her, som vi så ikke har kunne lave. Men det er en firkantet kuppel, hvor der så er udstilling. Og her, der går det så videre med glas ud til receptionen igen. Og her skal det så også være glas.